nogen rapstjerne, så jeg hælder 6 liter i min hjerne. Jeg er for kendt til det her sted. Jeg vil have alle klubbens damer med. Og jeg vil se dig gå ned. Popflasker, 6 liter med vodka, vi danser. Wow, 6 liter, lad dem vide vi på. Hvad så, bro? Hvad så? Fuck, vil du nå siden af mig? Hvornår du begynder at ryge? Det har jeg sgu da altid gjort. Har du har sgu da altid. Hvad mener du? Du ender da fucking meget på det seneste, synes jeg. Hvorfor fuck siger du det? Du begyndte at ryge, du falder tilbage i skolen, altså. Jeg fatter slet ikke, hvad du snakker om, men jeg synes, du er dum at høre på. Jeg ved godt, det er fucking dårlig stil at blive ved med at spørge, men altså, jeg har seriøst brug for nogle penge. Jeg er helt ved at skide, men altså, jeg skal virkelig bare bruge nogle penge. Sorry bro, det kan jeg fucking ikke, altså. Jeg har ikke selv pengene. Men jeg kender måske en der godt kan hjælpe. Han hedder Ahmed, og ja, han har rigtig mange penge. Hvor kan jeg møde ham? Altså, jeg ville skrive til ham på Facebook, men du skal lige passe på, han er en lidt farlig type. Tak bror, jeg prøver. Ses, ikke? Ja, det gør vi. Lød de der penge der, eller hvad? Ja, du har bare givet dem tilbage. Hvornår? Inden for en uge, ellers er du færdig. Full of bub, mama, I got what you need. If you need to fill the buzz, I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub, mama, I got what you need. If you need to fill the buzz, I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's always drama. Fucking mange penge. Du ved hvor han er. Nej, nej, jeg ved ikke hvor han er nu. Hvornår vil du så hvor han er? I morgen. Jon, hvor er han? Vi mødes lige om lidt, okay? Okay, så skal jeg se hvor han er. Var det en fed weekend? Det var fucking sindssygt. Jeg var til fest i fredags, ikke? Ja. Og jeg var så fucking stiv. Hvad lavede du noget med? Jeg lavede noget med 5, og jeg kan lære en halvdelen af 5? Det jeg skal sige til dig nu, det er rigtig, rigtig svært. Fordi jeg er lige blevet ringet op af politiet, og de har fortalt, at dine forældre har været involveret i en trafikuheld. Og hvad er det sket? Ja, de er desværre begge to døde. Hvad? Og ja, jeg er frygtelig ked af, at jeg må fortælle dig det her. Vi skal jo i Tivoli i morgen. Hvad? Ja, det kommer I ikke, Emil. Jeg har forsøgt at få fat i noget af din familie. Ja, det passer ikke. Jo, det er sådan noget, spørger man ikke med.